tænker lige, vi starter ud med sådan en lille caseåbning. Bare lige sådan for sjov. Vi tager bare lige en enkelt. Fordi det er det, jeg har penge til. Og så ser vi. Det kan være, at vi får noget godt. Nej. Goddag. Hvad helvede? Så spiller vi sgu lige en lille warm-up herinde, der vi går i gang sådan for alvor. Hallo. Og der fik du den. What? What are you doing? Okay. Holy shit! Holy shit! Så... Hvad fuck er det der? Hvad er det der? Eller hvad? One contact, sir. Nej! Åh! Oh fuck! Oh fuck! Og han har lige... Der! Nice. Så lad os se. Den sidste, han er sikkert herhenne. Ja. Woo! What the fuck are you doing? Okay, så han havde bomben. I got the bomb in kitchen. Okay. Shot. I got shot, so hurry the fuck up. Fuck. Kom nu. Nice! Ej, hvad laver han? Fuck, hvor godt. You shall not pass. Okay, come on. Whoopla. Fuck this. I'm going out. Det gider vi ikke. Han er sikkert lige. Nice. Det første kill på T. No. Okay. Og så går vi vel B igen, tænker jeg. Tænker I det? Let's go B. Nice AK-47. Thank you, my friend. Thank you very much. Statics. Hvad fuck sker der her, mand? Var det her noget? Ui. Fuck. Nice AK-47. Ej, det er dumt, det der. Ui. Okay. What the f... Nå. Så står vi ellers bare her lige stille og roligt. Oh. Woohoo! Hvor fanden kom han derop? Nå, sådan her.
Oh! Fuck! Oh! Fucking lortefuck! Pissy lord! Knife, round, knife, round, knife, round. Hvad helvede? Det er ikke fucking knife round, det der. Hold da kæft, mand. Han acer nærmest. Jeg går ikke derud. Okay. Jeg går derud. Oj shit. Han kommer derop. Woohoo! Fuck. Tak fordi I så med. Det har været pisse hyggeligt. Og ja, ellers så må I bare have det mega rart derude. Og husk at give et like, kommentere på videoen, ellers så bare subscribe, hvis I vil se noget mere. Ja, det har været pisse hyggeligt.